for, er nemlig den her gamle grå. Det er min Ferguson, min Ferguson. Min lille Mads Ferguson. Ja, min Ferguson, min Ferguson. Min lille Mads Ferguson. Tanker op med blå benzin og tjekker olie, den er fin. Så slår jeg kølerhjelmen i. Ja, så vil jeg gerne byde velkommen til en præsentation af traktorer. Og det er jo Motorveterantraktorklubben Fyn, der står for arrangementet. Og vi starter her med Ferguson 35 Special. Det har en motor på 2,2 liter, og den er bygget i England. Og den har 35 heste. Det var den model der afløste den lille Grå Ferguson, som de siger, og den kommer så lidt senere i rækken. Det er Svend Aage Persen i Rastrup, der har den. Og efter Ferguson 35, der har vi så en Ferguson 65. En 4-cylinder diesel på 61 heste. Og den kunne faktisk trække en utrolig stor plov dengang den kom frem fra 4 fuger. På grund af det fine hydrauliksystem, der er på sådan en 65'er. Derefter der er der en ballepresser. Også en Massey Ferguson. Og det må være noget af det allerførste inden for ballepresser. Det er et eller andet. Den er fra 1952, og det er Kurt Nielsen. Så har vi en Fullender Motel Vector. Det er jo en svensker, en 2-cylinder på 33 heste og lige godt 2 liters motor. Den vejer 1700 kilo, og det er Knud Laursen Stiernes, der har det fine eksemplar. Så kommer der igen en Vector. Vi skulle tro, at de er fuldstændig ens. Men grunden til det, at de blev malet røde, det var til det danske marked, hvor det man kunne ikke sælge en grøn traktor i Danmark. Så malede man røde, så gik salget som varmt rød. Og det er nok i den samme divisioner som den foregående. En traktor på 30 heste, og det er Holger Strøger Hansen i Vissenbjerg, der har den. Så har vi her en 403. Den er danskproduceret i Kalundborg, og fabrikken var ejet af Mads Møller. Alle tiders traktor, ikke nogen problemer med den, men fabrikken blev forholdsvis lille i forhold til Ferguson og Ford, så den måtte lukke der i midten af 60'erne. Den her den er 3,4 liter og har 43 heste, og det er Mogens Hansen i Kappendorf, der har den. Så har vi igen en 403. Og det er Holger Stengård, der har den. Bagefter der har vi en pick-up-snitter, en Højme. Det var som den begyndende modernisering i Romarken, hvor man skubbede toppen af og kørte med den grønne maskine der, som kunne samle toppen op i snittet og blæse op i vognen. En utrolig lettelse inden for landbruget på det tidspunkt der. Denne snitteren er lavet i 1957, og ja, tak for det. Så har vi her en Ferguson 31, og det er absolut den traktor, der fik moderniseret dansk landbrug. Den er lavet utrolig godt, den er utrolig snil. Alle kunne køre den, også dem der har gået efter at spænde heste et helt liv. Når de har set det et par timer, så bliver de hurtigt dus med den. Og den var en utrolig hjælp i dansk landbrug og gjorde, at man kunne mekanisere og få arbejdskraften ind til byerne og skabe noget vækst derinde i stedet for.
Ferguson var et geni. Lavede alle redskaberne til dem også, og det var enkelt og godt det hele. Og det er Søren Sørensen, der har den. Og her vil lige en, der var utrolig smil og nem at have med at gøre. Nu kommer lige det modsatte. Det er en Minneapolis Moline, og den er som en af de ganske få bygget i England med skiftmotor, Midol skiftmotor, en 20 liters på 60 heste, og den vejer 3700 kilo. Den er så klassisk som noget kan være, fik ikke nogen særlig stor udbredelse. Den var meget dyr, og ja, den var klodset. Tak for det. Kur ir pats lielākais traktors? Kur? Aiz paša mazākā. Aiz paša mazākā. Så har vi en Ford Dexter 2000, og ejeren fortalte, at den var egentlig købt som en benzin, men en Ford 2000 blev ødelagt af et tog ned i Ringe, så købte han dieselmotoren over i. Den er på 2,6 liter og har 40 heste. Og på siden der har den jo en JF-majser, som er danskproduceret nede i Sønderborg. Og det var helt fantastisk smart. Den blev bygget på siden af traktoren, hvor næsten var kørt som selvkørende og billige indkøb. Men jo, en vis udbredelse fik det, men det var alligevel ikke lige det, som der trak. Så har vi en Bolinder Munksel BM15 Tā ir vecā Dāņu traktora på tehnika. 1,4 liter i motoren og på 27 heste. Den er bygget i Sverige. Šitais ir pats mazākais traktors, kāds var būt te? Den har faktisk en bilmotor som stødkraft. Un viņam seko pats lielākais. Bagefter der er der en Ava Cyril, som kunne virkelig vende og høre noget halv min fart. Der har vi en Kramer, der er bygget i Tyskland i 1956. Den har en motor på 0,7 liter og har kun 11 heste. Den blev meget brugt til at feje med fejemaskiner, feje fortov og så videre, og til gartneribrug. Og det er Knud Laursen i Diernes, der har det fine eksemplar.